Ved du, hvad jeg har lært? Når man keder sig, så spawner man en karte og går en tur i minen. Vi kører, vi kører, vi kører. Vi kører, det er så dejligt. Vent. Vi skal lige være sikre på. Alle passagerer bedes til sele på, og vognen foran skal lige bevæge sig. Ellers er din træt. Vi ender aldrig med at komme nogen steder. For lige at høre, vi sidder om på en bunker. Med giftige gasser. Altså, hvis det ikke kan dræbe os, så ved jeg ikke, hvad der kan. Ja! Okay. Det var lige bare, der kaldte på mig. På grund af aftensmad, det beklager jeg. Men det er lige. Gå lige. Go back to it. Det kan du jo selv gøre. Freaking tart.